Jonas Løssel, kamp 100 for FCM i europæisk fodbold her på De Kuip i morgen. Hvordan bliver det? Jamen, det bliver spændende. Nu er jeg ikke med i kamp 1, men jeg har da været med i et par af de tidligere. Det fortæller noget om, hvor langt klubben er kommet, og hvad der er blevet præsteret. At vi har en klar målsætning om, at vi skal spille europæisk hvert år. Så gør det jo, at kampantallet kommer opad. Kamp 100 i morgen på sådan et stadie som det her, det kunne godt blive en rigtig god aften. Vi har hørt meget om, hvordan det er at spille her. Det er et skræmmende sted at spille, men vi så for nu siden, at holdet for Feyenoord kunne vi godt spille op med, var faktisk dominerende i perioder. Hvad forventer du dig af morgendagens kamp? En intens atmosfære, ikke mindst. Vi så også sidste år, da vi spillede vores kval mod PSV. En forskel, der var på de to hold, vi mødte der. Der var nogle andre faktorer, men til trods for det, så er jeg positiv. Jeg går ind til den her med optimisme og med præcis den følelse, du siger om, at jamen, det var ikke fordi Feyenoord kom til Herning og ikke troede, de skulle vinde op. De kom vel med alt, de havde der. Det gør de også i morgen, så på den måde synes jeg ikke, der er noget, der ændrer sig. Men det er klart, at vi skal forberede os på, hvordan det er, hvad det er for et hold, vi møder i morgen. De kommer muligvis med en tand mere energi, i hvert fald en 12. mand i ryggen. Og nu har vi mødt alle hold i gruppen, og det står helt lige, alle hold med 4 point. Hvis du skulle sætte en status på gruppen indtil videre, hvordan vil du beskrive det? Kigger man på holdene inden, så kan man jo godt sige, at det er en lille smule overraskende. Kigger man på kampen individuelt, så er det jo sådan, det har været. Tager gerne den her situation her nu. Selvfølgelig ville vi gerne have haft mere ud af Sturm Graz-kamp, men har også fået 4 point i de sidste 2 kampe mod 2 rigtig, rigtig stærke modstandere på europæisk plan. Jeg har jo ændret den målsætning om at komme videre, og den holder jeg mine øjne på, indtil den er væk, eller den er der.